Jeg elsker at se Hello Kitty, når folk ikke kigger. In the Jamaican sunshine, way down in Kingston town, Kitty is a very fun girl who has many friends all around. Jeg troede ikke, og så skulle glemme alt, hvad der er sket. Jeg lader den lige. Okay. Jeg døde ikke helt. Nej. Hvor er jeg? Jeg må være i himlen, altså i filmhimlen. Ja, okay. Jeg er pænt forvirret. Og så er det. Wow! Slap af. Wow, de er sgu syge i hovedet hernede. Mens jeg lige finder noget, skal I høre på en meget god sang. Og ja, I hører bare på sangen, I kan bare se på min baggrund. Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling, so appealing, for us to get together and sing. Ding dong, ding dong, ding dong, ding. Don't have a phone. It grows in bunches. I've got my hunches. It's the best, beat the rest. Cellular, modular, interactive, modular. Ring, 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 ring. Banana phone. Ping pong, ping pong, ping pong, ping. Banana phone. It's no baloney. It ain't a phony. My cellular, bananular phone. Okay, nu finder de aldrig ud af, hvem jeg er. Aldrig nogensinde. Undtagen ham der. Hænderne op, fister engelmand! Jeg skede hans vinge af. Fuck, han er stadig liv. Og hans anden vinge. Og så hans hoved. Okay. Ja, mega Mr. Richard er kommet for stemmerulle. Nej. Ingen kender jeg heller ikke til noget med tyggegummi. Okay. Hvis jeg kunne skyde mig selv hen i engleverden, kan jeg så skyde mig selv hen i den menneskelige verden. Jeg tror, det virkede. Halleluja! Hvad fanden sker der for kameraet? Hvad er det, jeg har fået sådan en gammel ass kamera? Dumme kamera! Jeg prøver lige at fortælle du. Det
det er flot. Det gjorde det bare endnu værre. Men for at få det på det rene, er det her bare en film eller hvad? Yeah. Jeg skal lige have noget af min Ole Henriksen læbepromade på. Så mine læber lige dejligt bløde. Okay. Nu til det, jeg allerhelst ville gøre til at starte med. Selvom kameraet er blevet lidt lort, vil jeg anmelde... SPIL! Først vil jeg anmelde dette spil, der hedder... Call of Duty Modern Warfare 3. Eller 3, om jeg må ved. Jeg vil give det... Ja, skal vi ikke sige, der er 6 stjerner i alt? 10? Jeg giver det... 9 stjerner. Det er meget fedt, grafikken, det er fra, du ved, I ved, Black Ops. Hvis I ikke kan der Black Ops, så er det bare synd. Det er en fed grafik. Altså, den er lidt bedre end Black Ops, men... Det går godt, men den er fra, den er til PC. Og den er også til alle mulige andre spilkonsoller, Xbox og... Nej, ikke til Wii, what the fuck. Og ja, PlayStation 3. Så vil jeg anmelde det næste spil. Nu. Ja. Så har jeg så det næste spil. Delta Force Black Hawk Down. Det er et meget godt spil. Det er ikke jeg giver det ja. Det er ikke så grafikeret. Grafikken den er. Ja. Men som I ved, hvis I har Call of Duty Modern Warfare 3, er holdet Delta Force også med, hvor de har dette skilt. Meget god detalje, men Delta Force, de findes jo også i virkeligheden, så det er ja, teknisk set rigtigt. Og det her, det, den her Delta Force Black Hawk Down, det er også en film. Du ved, ligesom sådan noget som for eksempel Armadillo, for eksempel. Det er også en krigsfilm. Hvor det handler om, der er en helikopter, der styrter ned i Somalia. Der bliver skudt ned, det er jo så Black Hawk. Og så skal de her Delta Force jo hjælpe de der somalianere der, eller somalier, eller somalere. Jeg er ligeglad. Med at få det korn, det, altså de gode, og så er sådan nogle onde, de vil undgå det. Så nu kommer næste spil. Det her, og forresten, det der Black Hawk Down, det giver jer 7 stjerner. Det er faktisk pænt. Her kommer Counter-Strike Source. Det er et fint spil, det er til bare tidsfordriv, og til god tidsfordriv. Men det er fint nok, jeg giver det 7-8 stjerner. Det er et okay spil. Og ja, så vil jeg fortælle jer, det var jeg ikke mere anmeldelser, og nu vil I høre og se mig tale med dobbelt forøget hastighed. Jeg var jo en toast i Bilka, og i Bilka der var en toast, og jeg kan godt lide toast i Bilka, og Bilka de er toast, så bliver jeg pisse glad. Og når jeg bliver glad, så elsker alle mig, for når alle elsker mig, så bliver jeg glad, og når jeg bliver glad, så elsker alle mig. Men så prøvede jeg også at købe boller, og de var fine, men den her gang blev det tørre boller, og jeg vil jo ikke have tørre boller, jeg vil have... Hvad kalder man det? Bødeboller? Ej, jeg vil jo ikke have bødeboller, eller hvad? Vi kalder det bare bødeboller. Men jeg fik jo tørreboller, og jeg kan ikke lide at få tørreboller. Og så bliver jeg bare ked af det. Og så mælken, den var jo sur, og så var sådan noget, der lige Cheerios, altså sådan nogle ringe. Og så var det der med, at Lars han havde fætninger i hovedet i dag, og Kurt han havde... Det ved jeg ikke, fordi han havde tørreboller, og han fik også de her tørreboller. Og jeg tror, de her bollefirma, de kunne lige lave tørreboller i den uge, og så var det bare dammeboller. Og det var så det.